Hvorfor hvad skal du lave i aften på slappe af og se fjernsyn? You speak Danish. You speak better than Prince Henrik. Sucks at it. Can you say some more? Nej. Hvad hedder du? Jeg hedder Ryan. Jeg jobber i Herlev. Jeg læser på Københavns Universitet. Jeg bor med familien Jørgensen i Herlev. En Hammansvej, på Hammansvej 18. Det var godt. Rigtig flot. Ja, tak for det. Tak. Jeg vil gerne have en kritik. På Egestans imellem Vanløse og Herlev.